Jeg er en fyr, der fyrer den af. Ude på rov med reven i dag. Bed ikke bag og helst fri hag. Men jeg leder med det hele om det pæls eller knag. Jeg har det sådan. Vips og taljehånd. Feminin hånd på en tøs med en svab og med store kons. Det er blandet saft, det er ekstra fun. Hey, all inclusive, han og hun. Hvor vil du hen for? Hey, ved du ikke, jeg finder det samme som mænd. Men ikke noget pis med mand og kone. Sminke eller skæg i brun. Køn er kun en konstruktion. Hey, halli, halløj! Det ligner lort! Hvad fanden skal det forestille? Sådan et pikke kælingemønster. Altså. Jeg kan ikke vise mig nogen steder. Folk vil tro, jeg er en pige. Ternet tøse ninja. Køn er kun en konstruktion. Halli, halløj!